Hej og velkommen til KTS lokaler. Vi har med Cosmopolis. Værsgo. Vi har gang i et projekt, der hedder Cosmopolis, hvor vi får nogle emner fra andre lande. Lige nu har vi fået et emne fra Finland, hvor de gerne vil have, at vi filmer noget om folkeræs. Fordi det skulle bare være et national sport i Finland. Så har de så bestilt nogle ting, vi skal filme, og nogle specifikke ting, vi skal filme for dem. Og det skal vi så ud og gøre her i de næste par dage. Og så skal vi råklippe det, så skal vi tekste det med engelsk subtitles, og så skal vi sende det tilbage til dem, hvor de så klipper det sammen. Så det er egentlig bare det går ud på. Hvad for noget bogle? Men det er nogen af os, der skal ud og bogle. Nå, men jeg skal da ikke ud og bogle. Nej, overhovedet ikke. Jeg skal hjem og slappe af og Og det skal du være mere velkommen til. Tak for den invitation. Ikke? Nogen skal bogle, andre skal ikke. Det kan jeg da selv. Kan du bare tage med? Nej, jeg har så meget andet at lave. Jeg har mange andre venner ude for skolen, så det er jo fint nok. Hvor hvad? Til kamera. Fordi jeg tænkte nemlig på, om man lånte på filmværkstedet, der lånte med nogle af os ting. Det kan man også gøre. Ja. Det har jeg ikke prøvet, men det kan man. Jeg hedder Anders, jeg er 22 år gammel, jeg er fra Østerbro, og jeg går på teknisk skole. Jeg er tømmermænd. Nu kommer Anna, så må jeg hellere. Hvad er Cosmopolis? Nej, det er ikke hjemme det her. Dejligt emne, vi har fået. Ja. Det er finderne, de er sgu kreative mennesker. Der er 7-8 millioner, 5, mellem 4 og 7 millioner mennesker i Finland. Og så ud af dem, så kører 3 millioner af dem folk race. De starter, når de er 8 år, og de slutter, når de dør. Sådan gør man i Finland. Yes. Du er god. Haribo. Vi har været på research-tur, hvor vi var 18 mennesker på gåtur igennem København. Pisse hyggeligt at se folk sådan træske i fællesskab ned mod de flotte udstillinger, vi så. Hvad så vi? Vi så Amalieborg, Marmorkirken, vi så Operahuset. Vi så også, nogle af os så også Rosenborg. Det er rigtigt. Jeg fik ikke lov at se. Og vi var inde bagved os og se på roserne. Ja. Vi var ude at sejle. HT, bus, færge. Det var ret hyggeligt. Skide hyggeligt. Det var mega hyggeligt. Ja. Det var faktisk en sjov research-tur. Hvad tror du folk racing er? Og så skal vi vise dem et billede. Hvad tror du på? Og hvis I så siger ja. Det kan man ikke, så er de idioter. Hvad tror du folk racing er? Ja. Vi interviewede folk på gaden og spurgte, om de vidste, hvad folk race er. Det var der nogen, der vidste. Var det ikke i fredags? Vi skal interviewe nogle mennesker. Spørge dem om, hvad folkrace er. Men vi skal bare lige finde nogle danskere. Der kommer en på cykel, der skal vi fange hende. Jo, du får hende lige til at køre her forbi. Der sidder en der. Skide irriterende. Okay, vi var ude og interviewe nogle folk, og vi var ude og interviewe dem ved Operahuset. Og vi var ved Den Lille Havfrue. Og så er der nogen, der var ved Nyhavn. Og nogle andre steder. Bare steder i København, så man kunne se, at man var i København. Og så skulle vi have en close-up af ham. Så nu viser jeg dig et billede. Optager du dig, Kasper? Godt. Hvad tror du, folkeræs er, når du ser på det her billede? Man blev lidt overrasket over, at folk de svarede. Sådan. Det var meningen, men jeg tror, finderne de har regnet med, at de ikke, altså danskere ikke rigtig ved, hvad folkeræs er. Men dem vi fandt, der var der ret mange, der vidste, hvad det var. Så. Det har været meget forvirrende. Det har været meget frustrerende op i mit hoved. Jeg kan stadig ikke helt finde ud af, hvad det er, vi laver. Men det er sjovt. Vi har mødt mange sjove mennesker i byen. Hey, er der nogen af jer, der har lyst til at blive interviewet? Anders, du skal jo komme.
De havde ikke mere lyst, bare fordi jeg går hen til dem og spørger dem. Quest to folk racing. Vi har været i sidste fredags, har vi været på Nisseringen i Næstved, som er en racerbane i Danmark, hvor de kører sådan noget rallycross en gang imellem. Banen var lukket af, men vi sneg os ind alligevel, og der var sådan en plade, hvor man kunne vippe med en masse tal. Det har vi også nogle fine billeder af. Og så tog vi videre, fordi vi havde en aftale med Mathias, som er han var nisseringsmester i rallycross. Vi troede faktisk, at det var en racerbane, vi skulle ud til, men det var så en automekaniker. Han havde ligesom sit værksted om i baghaven. Vi tror, at vi skal snakke med en 10-årig gut, Mathias. Så er det sådan en stor fyr. Sådan, ja, det var Mathias. Men vi får fat i ham og får så lavet et interview. De havde 4-25 biler stående, som de brugte til reservedel. Vi fik helt klart det, vi havde brug for dernede. Vi kunne godt have tænkt os måske et rigtigt folk race på Nisseringen. Det var desværre uden for sæsonen, så der var lukket af. Nej, jeg ringede lige til den der dame. Hallo? Goddag? Der var ikke nogen. Det lød fuldstændig som en, der sagde hej. Nej, så den ikke. En fantastisk dag. Jeg er ked af det, fordi de arbejder så hårdt om bag ved mig, at der er lidt larm og sådan. Fordi vi er i fuld sving, vi er lige i slutfasen nu, og vi har tekstet, og vi har fået lagt nogle fine dækbilleder ind. Altså vi er i gang med at redigere nu, så vi kan have 10 minutters interview og 10 minutters dækbilleder. Og bagefter så skal vi bare gemme det, tror jeg, på en hard disk, hvad man siger, hard drive ting. Jeg sidder og tekster nogle interviews, som nogle af drengene har været ude at lave i fredags. Vi er i gang med at redigere Finland-gruppens projekt. Vi er ved at vælge, hvad for nogle interviews vi skal bruge, og hvad for nogle vi så ikke skal bruge. Jeg er med i en gruppe, som har rigtig meget styr på det. Selv Anders? Nej, ikke ham. Hvordan har du det i Finland? Der er nogle flotte piger, faktisk. Jeg har været i deres lufthavn. Der er meget lufthavnsagtigt. Der var mange fly. Hvor lang tid har vi redigeret? 10 minutter. Vi har redigeret i torsdag. Men det, hvad er det nu, tirsdag? Vi har redigeret i 2 dage, 4 dage. Og nu lige om lidt, så sender vi hele lortet afsted til Finland, og så kan de klippe det sammen til en dokumentar, som de lyster. Bum. Jeg tror, at projektet bliver ret ensformligt, fordi at det er ikke det store, det har ikke været det store oplæg, vi har fået. Det er godt at lave noget, der forbinder de europæiske lande, de skandinaviske lande på den måde, som Cosmopolis gør. Det er en rigtig godt initiativ. Altså, jeg er jo stærkt tilfreds, fordi at os her i Danmark, vi har ligesom bare været et fartøj til Finlands dokumentarprojekt. Finnerne har godt vil have noget om folk race, så er det det, vi laver til dem. Så jeg er faktisk stærkt tilfreds med min egen indsats. Den bliver skidegod. Skal have god optimisme og god energi, ikke alt det der negativt. Det bliver rigtig godt, tror jeg.